Skal du fast nu? Ikke. Au! Far, det er ikke sjovt. Kom nu op. Det kan jeg ikke. Far. Så kan jeg rigtig komme og kilde dig. Kom så. Kan jeg komme og kilde dig lidt? Ej, far, det går altså rigtig Så kom her, hiv. Nej, så lad dig være med at sætte dig dernede. Det må ikke. Kom så. Far! Au! Au, far. Hvorfor kan den ikke Er det? det video? Hvad? Er det video? Nej. Nu er det tid til at kigge det. Far! Skal jeg få det lidt rundt? Nej! Au! Prøv lige at høre en gang. Så. Prøv lige at høre en gang. Benjamin sidder og laver en ordentlig prut, og så er jeg ved at tørre. Men jeg skal have prut mere, siger det så. Så står det bare på tømsked. Hvor er det? Bare lige så. Jeg har fået igen. Ulla, du skal også i bad nu. Danny.